Jeg hedder Freja, og nu vil jeg vise jer sang på Gitas skole. Det her er Josef-figuren, som vi fik i går. Det her er klatretårn, og det er meget brugt i frikvarter. Her er legetårnet. Her leger vi tit-tæk her på Sankt Birgitte. Det er multibaner, den er også meget brugt i frikvarteret. Det her, det er Stenobygningen, og det var udskolingen. Og det vil vi se, om vi kan interviewe. Hvad gør skolen så god på? At vi har en masse traditioner, og at der bliver taget hensyn til både store og små, og at have god stemning og rart at være. Synes du, at der er noget, der kan gøre skolen bedre? Der er nok altid noget, der kan gøre skolen bedre. Der er stadigvæk nogle klasselokaler, som er lidt små, og nogle gange kunne vi måske også godt tænke os endnu bedre internet, men der er altid noget, der kan gøres bedre. Jeg synes faktisk, det er en rigtig god skole i forvejen. De har nogle rigtig gode kvaliteter for de små børn. Hvad siger du, Katrine? At skolen er en rigtig god skole. Skolen er så god. Det, der gør skolen så god, er, at skolen er villig til at lytte til eleverne. Og de tænker kreativt. Og der er gode lærere og sådan noget, meget kompetente lærere. Og de er gode til at løse problemerne, når de kommer. Altså, de lægger dem ikke bare under, de fejrer dem ikke bare under gulvtæppet.